بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. قل هو الله أحد. Sig, han er Allah, som er en. الله الصمد. Allah, den uforgængelige, den selvforsynende mester, som alle skabninger er afhængige af. لم يلد ولم يولد. Han har ikke avlet, og ej heller er han født. Og ingen er hans lige.